Lene Siel og alle de der folk her. Vi er jo Danmarks ældste orkester. 1951 startede vi. De andre, de er døde, jeg er den eneste af tilbage. Men dem vi har med os her, der er på trombon, som har spillet med orkestret til og fra i 40-45 år, ikke? Ja, Børge Ehlers. Hvem er Ehlers? Så er der saxofonisten, som også har været med siden 1976, og som nok går for at være den bedste som swing all-round saxofonist i Danmark. Han hedder Niels Flipper Stewart. Så har vi vores pianist, som er kommet, som I ikke har hørt endnu. Han spiller med alt muligt. Han spiller med Tivoli Big Band, Cirkusrevyen, Tivoli-revyen, Sanne Salomonsen, med alting. Palle Juhl Hansen, han er med siden 1990, ja, han er sådan nogen. Så har vi de her to koryfærer, der er her bagved. De har spillet med alt. De har været med på 1000 LP'er og CD'er. Alt tilbage fra Gustav Winkler og John Mogens og Ben Fabricius Bjerre og Cirkusrevyen, Tivoli, Errol Garner og Mills Brothers og alting. De har været med alt. Du giver 1000 LP'er og CD'er. Og hvem er det, vi mangler her? Asta Nielsen. Asta Nielsen. Gert Rostock på bas, Kurt Ringel på trommerne. Og vi fortsætter med et af vores gamle hit, og I må gerne synge med. Det byen som bloders hovedtrøjsen og blå motor er tegmad og bummelum. Landfod flyver med blånøj. Landfod flyver med blånøj. Landfod flyver med blånøj. Blånøj, blånøj, blånøj. Bang, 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 baduna. Bang, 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 baduna. Bang, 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 baduna. Ra, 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 ra.
ryste blånøj, natfod flue med blånøj. Rowdy, shamowdy, blond og søf, med skøn og stoppen op. Med den så lå der skolebrødsøg, og bombe lå natfod flue med blånøj, natfod flue med blånøj, natfod flue med blånøj. Og hvad siger I så? Jeg er godt klar over, at I er helt vildt med traditionel jazz og banjo. Vi har også en banjomand med. Og lige høre banjomanden, når man kommer fra folk nok ud. Ja. Nu skal vi spille med vores banjomand en helt traditionel nummer, der hedder Just a Little While to Stay Here. Den er god specielt for band, for alle skoler. Ja. Yes. Det har vi ikke helt glemt. Selvom det var i Sønderborg Jazzklub i 1954, og i Røde Jazzklub i 55, og i Haderslev Jazzklub. Vi er mange sønderjyder her i dag. Ham pianisten, han var fra Sønderjylland. Jeg er fra Sønderjylland. Stig, der spiller saxofon, er fra Sønderjylland. Og Ole, der spiller banjo, er fra Sønderjylland. Det har været meget kraftfuldt, siden vi har gået i så mange år.
Det er det der med alderen, ikke? Nu skal vi spille et nummer her, som I har hørt med Manhattan Transfer inde i Tivoli. Jo. Det der med alderen, ikke? Altså, og glemsomheden og alt det der. Der er en lille historie her med... Det er 2 ældre herrer på alder med mig, op imod de 80. Jeg sidder ude på en bænk en sommerdag. Solen står dernede og skinner i hovedet. De sidder ude på en bænk ude ved landevejen. De har bundet lomserklæderne sådan om. Du kan godt huske den der gamle, var det Tuborg eller Carlsberg-plakat. Så siger den ene, der kommer sådan en hjemmeisbil kørende forbi, så siger den ene, jeg vil have en is. Vil du have en med? Ja, det vil han da godt. Jamen, hvad skal du have i? Jeg skal have vanille. Og hvad mere? Ja, jeg skal også have chokoladeis. Skal der flødeskum? Ja, det skal jeg også. Hvad med syltetøj? Ja, jamen, det, selvfølgelig skal jeg have det. Jamen, så vil jeg gå op og hente de der 2 is. Tag noget og skriv det ned, for det har du glemt, inden du kommer derop. Nej, det skal godt fandme nok klare. Så han vandrer derop, så går der et kvarter, så kommer han tilbage med 2 hotdogs. Så siger den anden, din idiot, du skulle have skrevet det ned, når du glemte pomfritterne.
Sidder på et værelse.